positiv demonstration var overskriften over en demonstration, som ældre i Horsens forleden gennemførte. Baggrunden er, at der for 3 år siden blev indført betaling 400 kr. Om året for at deltage i aktiviteter på ældrecentrene. Denne betaling er imidlertid fra januar i år bortfaldet. Og hvis ikke vi var sure, når vi kom, så var vi, da vi gik. Og ikke nok med det. Men alt, hvad det var på programmet, det var forudbestemt. Vi var så trætte af, altså, I tror, det er løgn. Så i april, så lavede vi en demonstration. Og vi tænkte, nu skal I sagt sus med her, vi det møg, vi har lavet. Så vi fik fat i et par musikere, og så stillede vi os op herude foran Røghuset. Og der kommer der altså cirka 400 personer og var med til at demonstrere over det, der var blevet lavet. Men jeg håber på, at kommunen de tager imod vores taknemmelighed over, at vi bliver fri for i hvert fald at skal betale de 2x200 kroner. Og det gør vi jo ved at møde i hjælp af mandagsmusikanterne, som vil være med til at gøre en fest i eftermiddag. Så dermed vil jeg sige, tak, fordi I har tænkt jer om her sidste gang. Tak. Og se, det vil jeg godt lige tage hatten af for.